Den gay-ass dildo-regnbue. Ja. Der er ikke noget at lave den her røvgældige lortebil. Ej, men så hold dog din kæft, din nakkehostunge. Ej, men hold jeres kæft, inden jeg boller jer i røven. Også dig, Gustav. Prop din pølse op i røven. Og men så hold dog din kæft, inden jeg boller dig, Gustav. Hold dog din kæft, dit fede svin. Ej, jeg er så sulten, mand. Jeg er jo godt trænge for en Big Mac. Kæft, Kælling. Gustav, hold kæft, inden jeg propper Eiffeltårnet op i røven på dig. Hold kæft, stodder. For du ligner lort. Så hold da din kæft, du ligner en Big Mac med ben. Hold nu kæft, jeg boller dig, og det vil gøre ondt i røvhul. Prøv at se de der luder, der er derovre. Kæft, du en luder, din kælling. I må gå, Hale, for helvede. Ud og hæng dig selv, din lorte ud. Så hold dog kæft, Gurli. Jeg prøver en pind op i røven på. Ja, det er godt med dig. Jeg prøvede en pind op i din mor i går. Her kommer Frida Forhud. Vil du gerne knæve min forhud? Hold kæft, din lammen også. Ja, jeg knæver din mors forhud. Giv mig min Big Mac, ellers så slagter jeg dig inden for 2 sekunder. Please. Nej, din flæskede flæskesteg. Du er alt for fed til det. Stop. Med at lave fat jokes. Aldrig, du er for fed til det. Haha. Vi ses, bøsser.